Vi er på vej ud til Ørstedsparken lige nu for at optage den sidste optagelse til musikvideoen Du skal sige det med blomster, hvor mig og kæresten i videoen lige står i søen og skal holde om hinanden en happy end. Du skal sige det med blomster, er det alle sammen konster. Du skal sige det med blomster, sig det mig du holder af. Jeg kom til at synge lidt i går. Jeg kunne ikke lade være. Kære lille farmor, tillykke med din fødselsdag. For mig har Danstop altid været hjertets melodi, fordi uanset om man er 5 år eller 90 år, så er det noget, man kan være sammen om. Det er samhørighed, det er på dansk, så det kræver ikke de store sprogkundskaber. Og det er det vigtigste, det er, at når man synger, så er det lige fra hjertet. Og det, der er fantastisk ved at optræde, synes jeg rent personligt, det er, når det er med publikum på, at man simpelthen kan mærke den gejst, der er fra publikums side af, om de er med på det, og alt andet lige simpelthen det spontane i det. Mit formål er at komme ud og sprede glæde og være med til at give folk et skub i den rigtige retning. I 2004 fik jeg overrakt den maritime livsglædespris af Liselotte Lohmann og Jens Christian Vand, hvor jeg blandt andet faktisk fik en snak med komtesse Camilla Rosenborg. Jeg husker blandt andet en meget stor oplevelse af mange af de smukke mails, jeg har fået. Kommer jeg faktisk her til at tænke på, at første gang jeg optrådte på Løje i programmet Brunch, og sad der med Tina Storgård og fortalte også lidt om mig selv og de ting, at der fik jeg efterfølgende en mail, et langt brev nærmest, vil jeg kalde det, fra en mand, der havde mistet hans kone, og hvor svært han havde faktisk sådan i sit liv lige pt, og det med at komme videre, han havde ikke rigtig fundet inspiration til det. Og det han så skriver og sådan slutter med det her i den lange mail, som var meget fantastisk rørende at få, det er, at den faktisk inspirerede ham til at komme videre, efter han havde mistet hans kone. Og det synes jeg, det var sådan lidt, hvor jeg tænkte, hold da fest, det var måske sådan lige lidt, det var lidt vildt. I mit øre, at vinden længe snart må ses igen. Altså, hvis jeg sådan skal se det udefra, og så se ind på mig selv, jamen så ser jeg mig jo selv som værende sådan en meget stille og rolig person. Stjerner, der blinker. Og det tror jeg faktisk er utrolig vigtigt, at man ikke er alt for spontan, men at man er lige præcis den, man er fra hjertet. Stille og rolig, som dagen er lang. Så jeg ser nok mig selv som værende lidt sprælsk, humørsprederen. Det er i hvert fald det, mange af mine venner siger. Han er jo som ingen anden, altså. Så det... men jeg har prøvet at tage det med sindsro, og jeg synes, det lykkes meget ved det. Det er så dejligt. Han spreder jo glæde, uanset hvor han går. Altså, så det har bare været rigtig hyggeligt og rigtig sjovt. Generelt, når jeg møder folk derude, unge som ældre, de siger sikkert dog en enorm energi, du har. Og der må jeg sige, at jeg er grundlæggende sådan, at jeg kan godt lide, at der er lidt fart over feltet, og jeg er meget spontant anlagt. Men dertil er der selvfølgelig også nogle enkelte dage indimellem, hvor jeg ikke ligger deroppe hele tiden, men det er jo selvfølgelig svært. Det er jo ligesom en hest i managen, ikke? Når man dufter savsmuglen, jamen så kører det bare derudad. Er I friske? Det er det, jeg siger. Hvorfor gå til Ingeberg, når man kan gå til Hannibal? Her er fest og god musik og kulørte lamper. Det er godt, I friske. Lige pludselig oplevede jeg i 2004 at få et opkald, hvor en siger, hey, du skulle bare slås til du bløder, eller du skal fandme ikke tro, du er noget, eller du er bare for klam at høre på, hvornår stopper du din karriere. Det var meget de samme ting, der blev sagt. Altså man kan ikke forvente, når man går i mediernes spil, at man bliver elsket, eller man ligefrem bliver taget imod bare med kysshånd, og der bliver sagt, velkommen, du skal bare slappe af. Altså, jeg møder jo hele tiden folk lige pludselig til en fest og siger, ej, er du sådan hele tiden? Ej, det er da godt nok for belastende så. Og nogle, de tror det helt modsatte. De tænker, det er bare et game, sådan kan man da ikke være, eller du må være simpelthen på stoffer. Altså, hvor mange gange jeg ikke har fået den, eller den der med, det kan simpelthen ikke passe. Og der må man sige, der var der også nogen, der ligesom agerede på, at findes jeg virkelig i virkeligheden, var jeg ved at sige. Er der en Hannibal derude? Og selvfølgelig er der det, som jeg siger, der er måske brug for endnu flere. Der er måske brug for en Hannibal som statsminister. Det kunne hedde Hjertepartiet, hvor man simpelthen får alle folk med, så der ligesom kommer en større gimmick i at finde ind til sig selv med glæden, og simpelthen stå fast ved den, man er. Det er det, der er det vigtigste. Og det er jo også egentlig det, der er mit budskab, både igennem den person, jeg er, men også i mine sange, mine tekster, at det er okay at være den, du er. På godt og ondt, fordi det følger med. Du er ikke helt normal, men sig mig, er
3 ord for mig, det vil være... Ja, det vil vel være en optimist. Energilet. Sprænsk. Energisk. En spasmager. Godt, de gamle udtryk, jeg også har hørt mange gange. Optimistisk. Morten Kork. Og dejlig dreng. Og så ikke nok med det, så vil det nok være originalen. Du er ikke